Hejsa folkens. I dag skal jeg vise dig mit hus i Minecraft. Det er det great, fordi det her hus er lidt tricky. Så lad os gøre det. Vi starter herfra, hvor er det ud her. Skal I se alt det her beautiful, hvor det kan tale sammen. Hello baby. 5-6 station. Så kan I se perfekt view her. Og så går vi ud, så er der et værelse her. Perfekt værelse. Så går vi rundt og kigge. Og så hernede er der nogle ting. Der er ikke sådan noget i hernede nu. Her går man ned. Her er heller ikke helt færdigt. Nogle steder er der. Her er der også en lille del. Her er der en del af gamle dage. Og jeg havde heller ikke så en lille bevægelsested her. Og kæmpe snakkested her. Og herude. Oppe i det her sted her. Og kan I se her, crafting 2 crafting tables. Det tog rigtig lang tid at få sådan nogle 2. Rigtig lang tid. Jeg mener, at jeg tog den ikke på Creative. Jeg tog den på Creative, for nogle gange kan man godt let falde ud af nogle ting. Så er det derfor, jeg tog den på Creative. Så undskyld, jeg er ikke tænkt på Survival. Så hernede er køkkenet med de der ingredienser. Her er køleskab. Her er der en stor gang i den. Og ja, det var det. Og nu kan I se det hele udenfra. Sådan her skal det have ud. Det er fucking badass. Så ja, jeg vil sige peace out for i dag. Så se jer folkens. Booyah! Vent, hvordan var det nu, man ser ud af det her kamera? Ja, og der.